Over by night. Til programmet. Dit helt eget fredags hygge underholdningsprogram, kunne man kalde det. Med vi, snoller og lige præcis. Hyggelige stunder. Vi skal se nogle små film i aften. Ja. Og så skal vi hygge os her i tv-stuen. Det er undertegnet, det er min medvært Jan Krabbe til den her side. Okay, og velkommen Jan. Carsten Mølby. Skål. Velkommen til dig. Ja, men som man siger. Okay. Som det nok er tydeligt for enhver, så skal vi i aften spille spil. Vi skal spille det kendte Jeopardy. Lige præcis. Quizspil Jeopardy. Det er jo en måde, man kan hygge sig på, og samtidig blive klogere. Mm, det er sgu ikke. Det er jo faktisk, det er jo meget smart. Det er så, tre ting på en gang. Ja, der er kun to egentlig. Men det, der er særligt ved Jeopardy, det er jo, at det er mig, der har svarene, og jeg, der skal stille spørgsmålene. Ja, det er jo... man lige huske. Ja. Det er det, han plejer at sige, Søren Kaster, da han var vært. Ja, ja. Og senere Lasse Rimmer. Gode gamle Søren Kaster. Gode gamle Søren Kaster, ja. Ja. Og jeg kunne for eksempel sige, ja. Vært i Jeopardy. Ja. Hvem var... Eller er. Hvem er... nu står den helt stille. Jamen, det er jo... Altså Søren Kaster, det var sådan, vi lige snakkede. Søren Kaster. Søren Kaster. Okay. Så skål og velkommen du. Indenfor. Okay. Det var forkert. Det var Kattegat. Jeg tænkte det nok. Det var Kattegat. Ærgerligt. Ja. Men det er der sgu ikke noget at gøre med. Nej, selvfølgelig ikke. Nej, så turen over til dig, Jan. Så er det din tur, Jan. Så skal du byde ind. Hvad skal du have for en kategori? Jeg skal... Oldtidsfund. Ja, oldtidsfund til... Hold da kæft. Til 500. Du til er 500. Ikke bange af dig, Jan. Hold da kæft. Okay. Berømt bronzealderfund ved Trundholm Mose. Det er solvognen. Ja, det er faktisk rigtigt, men okay. der er jo så den hage ved det, at du skal stille det som spørgsmål, så du skulle faktisk have sagt, hvad er solvognen? Ej. Solvognen, det er sådan en oldtidsfund, det er sådan en bronzevogn. Ja, det ved jeg godt, men du skal stille det som spørgsmål. Hvad mener du? Jeg siger et svar, så skal du stille spørgsmålet. Du skal stille et svar. Ja, det ved jeg godt, men du skal bare formulere det som, hvad er solvognen? Det er sådan en bronzevogn. Bronzevogn, har jeg sagt. Jamen, ja. Jeg tror sgu ikke, han forstår det. Nej. Jeg tror, han, den, det er lidt ligesom... Det er fordi, jeg stiller det som svar. Bronze er der fundet fra Trundholm Mose. Ikke? Det er solvognen. Ja. Er det det? Er det solvognen? Det er solvognen, ja. Hold kæft, hvor er du dygtig, Jan. Hold kæft, hvor er du dygtig. Jeg giver dig point, fordi du skal stille det som spørgsmål. Det er du nødt til. Det, du skal sige, det er, hvad er solvognen? Det er sådan... bronzevogn-agtigt, der blev fundet. Hvorfor gør han det der? Ja, vi går videre til dig, Carsten Mølby. Okay, yes. Så skal vi prøve at se, hvad fanden vi... Hvad kan vi så finde ud af? Oh. Jeg tager... Det var kattens til 4.000. Til 400, ja. 400. Godt. Okay, og det er så det her ordspil med okay, nu... kattens. Der skal man lige huske okay. På ordet kat. Det er muligvis godt kunne okay. Indgå. Okay, nu prøver lige at svare. Okay, godt. Så siger vi sådan her. En hurtig færge, der blandt andet sejler til Bornholm. Hold kæft, mand. Den skal jeg lige have en gang til. Lige give mig to gange. Hurtig færge, der blandt andet sejler til Bornholm. Den sejler, som blandt den andet... Den færge sejler også med. Som sejler? Ja, som blandt andet sejler? Ja, det er en færge jo. Som blandt andet sejler til Katting. Nej, til Bornholm. Den sejler også mellem Aarhus og Odden, for eksempel. Og du skal tænke på det her kat. Som sejler til Odden og til Bornholm. Kat. Jamen, den melder jeg pas på. Okay. Så kan vi nå et... Hvad var det? Ja, det var så, hvad er en katamaran? Katamaran, ikke? Og det der kat. Sådan en... Så kan vi lige nå et enkelt spørgsmål, før vi skal se en film. Jan, ved jeg, så er det dig, Jan. Fisk. Med fisk. Alright. Yes. Og så husker vi, stille det som spørgsmål nu. Vil du have noget mere guf, Jan? En cirka 5 cm lang fisk med tværgående blå striber. Det er en zebrafisk. Ja, det er rigtigt. Er det rigtigt? Ja, men igen. Hold kæft. Men igen, du skal huske at stille det som spørgsmål. Du skal sige, hvad er en zebrafisk? Nej, Jan. En med sådan en blå striber. Ja. Som men det er de har nede i globefisken. Ja.
Men ej, du skal nu dummer du dig, Jan. Ja, det gør du altså lidt, fordi du skal sige, hvad er en zebrafisk? Det har jeg sagt. Det er sådan en bitte fisk med sådan en blå stribe på. Godt nok. Jamen, ja. Vi snupper aftens anden film, og så vender vi tilbage med en forestillelse af Jeopardy-spillet. Det bliver rigtig spændende at se, om der bliver givet nogle point i land. Hvad er en djævlefisk? Det er ikke noget, det er en djævlefisk. Hvad er en zebrafisk? Hvad er en zebrafisk? Zebrafisk, det er sådan en bit en med sådan en striber på, ja, som man kan få den ned til sit akvarie. Ja. Men det. Har I snart forstået det? Over kommer ud, så siger han så med kæmpe øjne, så siger han, hvor helvede mand, min hund har fået sådan en helt fattig bagsmækken. Ja. Hold kæft, man. Skulle du lige tige stille dig? Du skulle ikke se ham. Ja. Han var ved. Prøv lige at stille dig. Velkommen tilbage til Jeopardy, velkommen, hvor vi nu er nået til finalen. Okay. Jeg sidder her med aftens finale-kategori, og de to deltagere sidder klar med deres blokke, klar til at grifle aftens finale. Spørgsmål ned. Vi skulle komme i finalen. Hold kæft, du mand. Det skulle jeg ikke regne med. Og jeg kan afsløre, at finalekategorien er sygdomme. Oh shit, det var sgu sygdomme. En kedelig en, hva'? Puh, ja. Ja, den, det er ikke. Men det er jo selvfølgelig kun underholdning. Og det er lidt uhyggeligt, synes jeg. Ja, det skal, du skal ikke være bange for det. Sygdomme, hvad er det? Det er jo bare en spilkategori. Og røde hunde og skoldkopper. Men det er jo ikke et spørgsmål om morgenen. Fodvorter, ja, ja. Jeg skulle fodvorter en gang, du mand. Ja, jeg var ikke kommet i svømmehal i et halvt år. Okay. Ej, men så fik min svoger det også. Så blev det, så var det hele familien. Nu skal du bare være klar til at, sygdomme, ja, at tænke ja, dig om. Ja. For her kommer aftens finale. Det danske navn for diabetes. Jeg vender timeklasse. Det danske navn for diabetes. Det danske navn? For, ja, lige præcis. For diabetes. For diabetes. Vi snupper aftens sidste film, og om lidt vender vi tilbage for at se, hvad for de to deltagere har skrevet. Det danske navn for diabetes er kolon. Tilbage. Timeglasset er netop regnet ud. Ja, og der står ingenting blank på Kraftens blok. Jeg kan godt prøve at skrive noget. Vi kan godt lige give dig en mulighed for at skrive noget og høre Jan Krabbe, hvad han har svaret imens. Så hvis du bare skynder dig. Svaret lød jo... Hvad er hostesvarer? Hvad er hoste? Prøv nu at vente lidt til at spørge, hvad du har skrevet, ikke? Ja. Aftens finale var... Det danske navn for diabetes. Hold diabetes, ja. Hold kæft, det er svært. Havde du noget? Jeg aner ikke, hvad diabetes er, hvis jeg skal... Så kan vi få afgjort det. Du har ikke noget svar. Men jeg kan gætte på noget. Ja. Hvad er... ond i fingeren? Nej, okay, selvfølgelig. Det er det ikke. Det er det ikke. Nej, det er det sgu ikke. Nej. Okay, jeg tror, jeg tager ikke noget guff i stedet for. Ja, okay. Holder jeg mig ud af det der spil, det, den er gået i... Det er jo svært, det er jo latin. Okay. Skal man lige... Er det latin? Ja, det er jo det, man betegner sygdommen. Jamen, jeg synes nok, du kunne høre, at det lød en latinsk. Det synes du godt, du kunne høre, ja. Det er sgu et spændende sprog, latin. Ja. Jan Krabbe, vi skal høre dit svar. Okay, vi skal høre dit svar, Jan. Jeg har fundet det der med, at man skal svare med et spørgsmål. Glimrende. Okay. Det har vi også tærpet meget nu her, mens vi så tror jeg, det bliver spændende. Så mit svar er, er det sukkersyge? Ja. Er det rigtigt? Det er sukkersyge, ja. Men kæft, Jan! Øjeblik. Stop. Så jeg gerne en tillykke med sejren. Ej, kæft. Du er simpelthen så dygtig. Jeg er nødt til at sige, at du har ikke vundet, Jan. Fordi det er en forkert type spørgsmål. Du skal ikke stille det som den type spørgsmål der. Er det sukkersyge? Ej, det skulle have været, hvad er sukkersyge? Ej, Jan, for helvede. Det har jeg ikke. Men det var den måde, det skulle have været. Nu skuffer du mig, sgu, Jan. Nu skuffer han mig, sgu. Der er ikke nogen, der vinder i aften. Hvad er sukkersyge? Der er den, sgu! Ja. Hvad er sukkersyge? Ja, det er sådan, det skal være. Hvad er sukkersyge? Ja. Yeah, man! Hvad var den? Så lad os sige, du har vundet. Yeah. Tillykke med det, Jan. Simpelthen. Det er flot. Hvad er sukkersyge? Ja, det er virkelig flot. Det er okay. Jan Krabbe vinder af aftens Jeopardy dyst. Ja. Og jeg skal skynde mig at sige, at vi når ikke Jans gyserhistorie i aften. Okay. Jeopardy-spillet trukket ud. Den hedder Kranje i skoven. Kranje i skoven, ja. Når det er sådan en mand, der kom på den, så tror jeg lige pludselig, at der ligger sådan en kranje, jeg bare griner op til ham. Men, og det er helt godt, det er bare mega hyggeligt. Og så heldigvis, så finder nu, at det bare sådan bold, der var ligget, som var lige lignende sådan en kran. Okay. Heldigvis. Så spillede de med bolden bagefter. Det var mega sjovt. Pas lige på mit hjerte.